David, jeg vil sige, at hvis inde på SJ maskinstation, så er det ikke alle. Det er bare lige til en orientering. Jeg tror, der er nogen, der godt kan tænke, at når man er medlem, så er man også med i maskinstation. Men du er medlem, fordi så kan du skrive derinde. Jeg ved ikke, om man kan det i forvejen, men altså, så kan du skrive derinde. De to, du skal helst regne med, hvis du spørger, om du kan bruge for hjælp, så er det mig, Victor. Og hvad fanden er de andre videre? Dem, der står som forfremmet, skal vi bare sige det sådan. Dem, der er som administrator, det er dem, mig og Victor, vi står som administrator individer. Så er der Simon. Nej, prøv lige at. Det er også lige meget. Der er i hvert fald, jeg ved i hvert fald, der er mig og Victor. Hvad fanden er det så? Nej, jeg mener, der er tre andre eller sådan noget. Men i hvert fald, så er det mig og Victor, du skal regne med. Victor Jørgensen, så ved du det. At det er mig og ham, du skal regne med, hvis du vil have os til at køre for dig. Så samler vi resten derfra. Det er jo sådan set bare det, jeg vil sige, og jeg håber, at dem, der er ude og drikke, at de ikke har det så dårligt længere. Jeg har det pisse dårligt, så. Men jeg vil smutte igen. Og så bare håbe, at I får en god aften, en god nat, og så må I skulle sove godt, når I går i seng. Hvis I ikke allerede er gået i seng. Det skulle være det. Det skulle bare lige være en hurtig log. Jo, og ugens spiller, jeg laver lige nogle spørgsmål. Og der kommer også årets spiller. Bum bum. Så det for at fejre, at det skifter over. Vi kan ikke rigtig sige, vi kan sådan set ikke rigtig sige, at vi startede. Vi har ikke været i gang i et år, men næste år, der bliver der et eller andet for at fødselsdags ting-agtigt. Og jeg tror, at der vil komme noget. Jeg skal lige snakke med Victor. Vi skal lige lave en video eller et eller andet om et eller andet. Så det ved jeg ikke lige. Men det var lige det, jeg havde for jer. Giv mig en god aften og god nat. Hej.